Vidste du, at der er flere fordele ved at købe en HP Plus printer? Og hvad hvis vi gav dig et års ekstra HP-garanti? Og 6 måneder instancing oveni? Mit navn er Lene, og jeg vil guide dig igennem det nylancerede HP Plus og de fordele, du får ved at registrere dig. At registrere sig til HP Plus er rigtig nemt og tager ikke lang tid. Det gøres automatisk under opsætning af printeren gennem HP Smart App. Så snart du har registreret dig, er du klar til at bruge alle dine fordele. Udover det ekstra års HP-garanti, kan du også nyde 6 måneder med Instant Ink. Med HP Instant Ink kan du bare printe løs. Du behøver ikke at bekymre dig om at løbe tør for blæk. Du sparer endda op til 70% på blækket. Din HP-printer er også en smart printer. Det betyder, at den er forbundet til skyen og giver dig friheden til at printe fra næsten alle steder og alle enheder. HP Plus printer med Smart Cloud Resiliency opdager automatisk fejl og retter dem, så du altid kan printe uden problemer. HP Plus giver dig også ekstra sikkerhed, så du er beskyttet mod angreb fra skadelige programvarer. Så lad os opsummere. Med HP Plus får du ekstra mange fordele. Et års ekstra HP-garanti og 6 måneders instant ink inkluderet. Men der er mere. Når du registrerer dig med HP Plus, er du også med til at beskytte miljøet. For hver side du printer, forpligter vi os til at bevare og beskytte vores skove. Vi sikrer, at alle dine print er bæredygtige. Og ved at bruge Instant Ink, indsamler vi de gamle patroner og genanvender dem til nye patroner. Og endda bruger vi dem i produktionen af vores computer. Så hvad venter du på? Registrer dig allerede i dag og begynd at bruge din HP Plus fordel.